Velkommen til CreoCraft.dk, vores første gaming video. Vi er her i gang inde på vores private Vanilla server med The Pixler, bedre kendt som Magmaster. Og jeg kan ikke finde ud af at gå i F5 mode. Nå, jeg sidder her. Kigger. Lad os komme i gang. Episode 2, multiplayer Vanilla. CreoCraft, samme recipe som før. Ja, Send en e-mail, hvis I har en, og det er en whitelisted server, så. ja. Hvad nu, Esben og mig, og nogle af de drenge fra CreoCraft, og piger, de tjekker skriver reglerne. Og så kan det være, at der kan snakke, når vi ikke kommer ind. Ja, men det er kun et måske for sådan lidt. Det skal ikke være sådan til, at man skal ikke regne med, at bare fordi man skriver en ansøgning, så er det samme. Så bare, og nu har jeg skrevet en ansøgning, så kommer der en mail i morgen, du er inde. Nej, det skal man ikke regne. Det er ikke så, det tager måske lidt tid for os, fordi at det er ikke altid, vi siger ja. Der skal være noget, ansøgning. Altså, jeg vil bare gerne. Ja. Det skal ikke være fordi, jeg er blind, fordi så kan jeg lade være, så fordi jeg er bøse. Fordi så kan jeg være sammen med alle dem, der er YouTube. Ja. Og jeg lige sige, Esben var lige downloadet OBS til ham. Både hans movie maker og alt muligt ord til det, så han er stort til. Så jeg ikke er næsten eneste. William og mig, vi optager. Esben optager. Christian, som nogle gange kommer hen. Ja, hvis han gider. Hvis han gider, så optager han. Og hvis nogen af der siger gameplay, så kender jeg Christian derfra. Lad os komme i gang med det. Ja, jeg er allerede i gang. Jeg går bare rundt og hugger træ, mens vi taler. Og jeg vil så sige, at I skal ikke komme med det der, han cheater. Nej, jeg var i gang længere før, end jeg begyndte at optage sådan lidt. Så det er lidt. Jeg har styr på ham. Jeg har snor. Ja. Så hvis han cheater, så kan I se det på mine optagelser. Jeg er i følge på det meste, og hvis jeg optager, så optager Esben, så kan han se, at jeg sidder og det kan godt være, jeg synes, at måske nogle gange er det lidt ironisk, at jeg kalder mig selv for CreoCraft.dk, når det er jeg faktisk hader creepers. Ja, det er jo rigtig rigtig fest med gamer. Ja. Men det er mere fordi jeg er sådan lidt, det kommer. Det kommer. Og her om noget tid, der kommer jeg til at lave en noget scrap guide til folk, som spiller faction, som prøver tit, at der er nogen, hvis I bor i en skov, at det er sådan, hvis der nu er nogen, der brænder jeres træer ned, eller går rundt lige og hugger træ til, når de skal grife jer, så har jeg en trap til træer. Og det bliver meget fedt at sådan uploade. Og det bliver meget fedt for jer. Ja, og så at se det. Ja, fordi det er virkelig bare. Fordi det er en effektiv. Det er defensiv. Jeg slår mig. Den er en god farve. Det er ligesom, I kender godt, hvis man har en niveau under, og så er der redstone, og hvis den nederste blok af træet går væk, så er der TNT over det hele, og TNT det er ikke altid det der rasler på ret måde. Og så især, hvis man lige, hvis man er som den, som jeg sådan plejer,
Jeg er virkelig bare, hvis der er TNT, så er det virkelig bare, jeg kan bare stå sådan et, jeg kan bare stå sådan et, hvis der kommer sådan en trap, så kan jeg bare stå og blive ved med at kigge på det. Uden jeg reagerer, jeg kan bare blive ved med at stå og kigge på det. Ja, så dem der er uden lyd på der, de er nok lige fint lidt. Og der er ting, de vil flyde rundt på en mand, og de bliver fløjt højt nok op i luften, og bliver ramt til TNT eller højt nok. Så har du fuldt i mand her, helt gratis. Godt brug af den for flyve og sådan noget sand. Ja. Det er redstone, så er det der golden. Til at dræbe eller andre i PvP eller til der, hvis der er en sjovt spiller på. Ja. Om jeg har også nogle gange, når jeg spiller faction, så er jeg virkelig bare sådan, jeg hader, når folk briefer mig. Så ja. Så jeg har sådan et, jeg plejer altid at have sådan et rum, jeg aldrig bruger, hvor jeg så lagt til, at hvis man træder på en pressure plate derinde, så springer hele basen i luften. Og så dør, og der kommer lava og alt muligt, så alle items, der er i kisterne, de er væk. Og så finder jeg en ny server at spille på. Det der er zombieland, det er besagt for helvede. Skadet 3,5 liv, og det er bare sådan noget. Nej. Nej, det er ikke nice. Det er lige modsat af nice. Det er over nice. Ja, nå, lad os komme i gang med at bygge. Jeg er allerede i gang. Mark, mit hus, det er nok længere i construction end de der. Nej, jeg har lavet 64 stykker på 3. Jeg kan Altså, finde min skov. Den her bøger. Ej, Mark, det er noget af de 3 vil jeg gerne have. For jeg kommer til at bare på den her etage, har jeg brugt over en stack af bare mini-træ. Wow, masser af zombier. Har jeg over i? Nej, jeg har ikke noget. Jeg har ikke nogen våben. Ja, det var bare... har jeg slet ikke nogen våben. Ja, to sek. Jeg skal lige... Nej, Mark, det kan jeg ikke. Jeg er jo også bare pat nu. Men jeg er i gang med at starte Minecraft, når Skype på min computer igen. Jeg ved næsten ikke, hvor jeg skal sætte. Jeg har flere træer over. Det er godt, jeg prøver ikke nu. Nå, men folkens, jeg tror lige, at jeg runder af, for jeg skal snart afsted igen. Så vi ses næste gang. Husk at være, bare jeg selv. Og husk, at hvis I begynder på YouTube, bare sådan, det mindste hater, der kommer, det betyder ikke, at de bare skal stoppe, hvis det er det, hateren vil have. Men bare være jeg selv, og hvis der kommer hate på den her video, der bliver godt nok sur. See you, folks.